Jeg er vokset op ude på landet, sådan lidt uden for Hirtshals, helt oppe i det nordligste Danmark. Og der voksede jeg op ude på sådan en gård, hvor der lå et sommerhusområde nedenfor. Og der er en af mine venner, eller en, som jeg begyndte at lege meget med, der hed Morten. Mortens far, der begyndte at undervise mig i violin, og så spillede jeg faktisk violin i en del år. Jeg begyndte at spille folkemusik og spille i Hirtshals Spillemandslag. Med sådan nogle, hvor jeg var 10 år gammel, og så var de andre 80 cirka. Det var sådan nogenlunde det. Og så spillede jeg violin indtil sådan, at man ramte puberteten. Og så var det lidt ligesom om, at tur til Vejle, det ikke rigtig gjorde noget for sådan. Det var ikke sådan rigtigt. Jeg begyndte at miste lidt interessen for det. Så begyndte jeg at køre skateboard, så gjorde jeg det i lang tid. Og så havde jeg min søster, der havde en kæreste, som spillede guitar. Og så blev jeg virkelig bidt af det. Kom på efterskole og lyttede til Nirvana og fik mit første grunge band, hvor vi spillede grunge musik. Ja, det var sådan der, jeg tror det var der, hvor det sådan virkelig sådan, hvor jeg tænkte sådan, det her, det skal jeg bare lave. Altså, virkelig. Spillede til sådan noget forældrenes dag, hvor jeg spillede Rape Me med Nirvana. Så det var en meget mærkelig oplevelse et eller andet sted. Hvor der var en pige med på koklok, som sang kor, og så fik hun hele salen til at sidde og synge Rape Me, og det var mærkeligt at se bedsteforældre sidde og synge den sang der. Og det var sådan en ret stor oplevelse, så jeg tænkte sådan, at det her, det ville jeg rigtig gøre. Og hvad man det for os? Næste dag i klubben siger pædagogen til Søren: du spillede vist nok i går, du skal give plads til andre børn. Søren siger, jeg tager den her stol, og så smadrer jeg dit kranie. Pædagogen glemmer dialogen, hun har lært på seminariet, det er for sygt. Og hvad man det for sygt, råber Søren. Og så var jeg på Kiffi, som er et spillested, /værtshus i Hjørring der, en aften, fordi der var en fyr, der hed Allan Olsen, der skulle spille dernede. Og så kom jeg ind og hørte ham. Og Allan er sådan en, der snakker helt meget mellem numrene og fortæller, og hans tekster er sådan meget sådan historiefortællende. Og det var virkelig en kæmpe oplevelse. Det var der, hvor jeg så sådan en eller anden, at man sådan kunne kæde det her sammen på en eller anden måde. Og der begyndte jeg at skrive sådan ret mange. Jeg havde skrevet en del historier, jeg havde også skrevet nogle frygtelig dårlige digte og sådan noget. Og der kan jeg huske, der tog jeg hjem den aften, og så fandt jeg ud af, at gud, man kan sidde og putte akkorder på det her. Når man har skrevet digte og rimer, og så kan man sætte sig ned, og så kan man putte akkorder på, og så havde man en sang. Det var sådan ret mærkeligt, den kobling havde jeg ikke rigtig selv gjort. Jeg har lavet en sang her, som ikke handler om noget som helst. Den er, det er bare ord, der er sat sammen i en uvilkårlig rækkefølge, som ikke rigtig sådan giver noget mening. Det er, 3 piger, der sidder og snakker sammen på en café. Ikke derfor, det er bare lige det, sådan lige det, den handler om. Og titlen, den er også, den behøver jeg næsten ikke at sige faktisk. Den hedder Caffe Latte. Hun har aftalt med veninderne at mødes 3:00. Og hun synes, det er pinligt at sidde alene på en café. Hun har glædet sig. Hun har virkelig brug for et snak med dem. Og hun kigger forhåbningsfuldt på alle, som træder ind.